Har du nogensinde hørt dine forældre blive irriteret over noget på internettet, så har de god grund til det, for der er en masse dårlige mennesker på internettet, der gerne vil have fat i dine oplysninger. Så her er 5 gode råd til, hvordan du er sikker på internettet. Råd nummer 1. Når du sidder i skolen og spiller Y8 i timerne, selvfølgelig i pausen, det er klart, og du lige pludselig bliver sulten og skal i kantinen og tænker, 5 minutter, det går jo nok, jeg behøver ikke låse min computer. Og du så går hen i kantinen for at få noget at spise, og så kommer der en, der kan læse alle dine beskeder, dine noter, alle mulige dele med folk, og han kan snyde dig og alt det der, så pas på med det. Så råd nummer 2. Som du nok ved, så er alle hjemmesider, du besøger, helt gratis, men det er desværre for godt til at være sandt. De fleste hjemmesider og virksomheder, de indsamler en kæmpe mængde af data om dig og dine personlige oplysninger, og hvad du laver i din daglige dag. Det gør de gennem cookies, som du måske har hørt om, så derfor skal du tænke over, at du accepterer dem, før uden rigtigt at vide, hvad de gør. Cookies overvåger alle dine handlinger, indsamler data, som virksomheder kan sælge og bruge imod dig. De sælger dem også videre til tredjeparts virksomheder, hvilket ikke er særlig godt. Så vær opmærksom på, når du accepterer dine cookies. Så når jeg går ind på McDonald's, så accepterer jeg alle mine cookies. Det gør man hver gang. Jeg må ikke have cookies! Råd nummer 3. Altid lav et sikkert kodeord. Når du laver et kodeord til din Fortnite-account eller din Roblox-account, hvor du har alle dine skins og alle dine Robux, så er det vigtigt, at du laver en svær kode, ikke en nem en som 1, 2, 3, 4, eller et navn, tal og så et tegn. Altid gør dem unikke, så det kun er noget, du kan huske. Når du har lavet et sikkert kodeord, så kan du bruge det flere steder, men det anbefales, at man kun bruger det, altså ikke alle steder, fordi hvis der er en, der knækker koden, så kan den komme ind alle steder, hvilket selvfølgelig er et stort problem, også for mange mennesker. Altid, hvis du gemmer dem, så ikke gem dem i noter eller på et Office Word-dokument eller noget som helst. Bare gør det et sikkert sted, hvor du er sikker på, at ingen har adgang. Kom nu for helvede! Dø nu! Jeg har ikke nogen skud. Kom nu! Hvad er det her, mand? Eller hvad? Jeg har fået en mail. Du har vundet en gratis butterfly knife til en værdi af 10.000 kroner. Skal jeg klikke på det her link eller hvad? Nummer 4. Når du sidder og spiller CSGO eller Roblox, og du får en mail eller en besked på din telefon, hvor du for eksempel får gratis Roblox eller en gratis CSGO-kniv, skal du være forsigtig med, hvad du gør, fordi oftest så er det en scam, for der er intet her i verden, der er gratis. Hvis du er rigtig smart, så googler du lige hurtigt, om det er en scam eller ej, og hvis ikke det er en scam, og du har fået en gratis kniv, så må du meget gerne sende en mail til mig også, bare for at være sikker. Det er en lille skin. Jeg er så glad for mine skins. De er sindssygt. Men hvorfor hvor er mit team? De er alle sammen døde. Hvad er det her? Jeg har fået en besked på Discord. Jeg har dine skins på CS, og dine koder er nem. Mine skins? Mine hvad? Hvor er mine skins sådan? Hvad? Men ikke mindst, så har vi råd nummer 5. Internettet er uforudsigeligt. Du kan få tildelt noget, som du ikke havde lyst til at se, eller et krænkende billede. Hvis du nogensinde modtager et krænkende billede, såsom et blodigt eller et nude billede, så er det meget upassende og strengt ulovligt at sende rundt. Så er det vigtigt, at du tager kontakt til en voksen eller en, der står dig nært, f.eks. børnetelefonen. Men jeg har fået en besked. Big Booty Arab Leaks, bro. Hvad? Jeg ringer til børnetelefonen. Fuck det her. Hallo? Ja, der er ingen, der sender mig nudes, bro. Disse 5 råd om IT-sikkerhed er du mere sikker end 80% af alle danskere. Så husk at dele med din mor, far, din søster, din bror, din onkel, din morfar, for at sikre alle.